Frederiksberg har man nu fundet en ny måde at holde udstillinger på. Man hænger billeder op uden på husene. I Frederikshave, som består af 5 boligblokke, hænger der malerier i op til 4. salshøjde. Vi har spurgt en af beboerne, om det er en god idé at hænge billeder op på facaden. Jeg synes, det er en rigtig god, sjov og festlig idé. Og så er det jo nytænkning. Hvilke andre steder har man galleri på facaden af sit hus? Thank you.